Årligt anslår man, at mellem 600.000 og 800.000 mennesker, flest kvinder og børn, handles tværs af nationale grænser. Menneskehandel sker illegalt, derfor er det ikke helt muligt at vide, hvor mange det er. Når man anslår de mange, som handles inden for landegrænser også, sker der 2,5 millioner mennesker handler årligt. Menneskehandel er et stigende problem over hele verden. Det bliver større og større, hvis vi ikke stopper det. For kun 16.000 kroner kan du købe hende. Hvert år bliver der solgt over 70.000 kvinder og børn til EU, og mere end hver 10. dansk mand er en kunde. Cirka 1,2 millioner børn bliver solgt hvert år til sex og slaveri. Menneskehandel tjener mellem 35 og 49 milliarder om året af børnenes arbejde og pigernes sex. Menneskehandel er et stigende problem over hele verden. Det bliver større og større, hvis vi ikke stopper det. Mennesker bliver solgt op til 127 lande i verden og 137 lande i verden til udnyttelse. 80% af 2,5 millioner er kvinder. Det er den hurtigst voksende kriminelle industri nogensinde. En af de piger. साह्रै रुन मन लाग्यो अनि त्यसपछि मैले आमालाई भने कि आमा त्यस्तो नभन्नु तपाई त्यस्तो भन्यो भने मेरो को छ र यहाँ भनेर भने अनि त्यसपछि मैले भने कि आमा म त्यस्तो छैन तपाईले नसोच्नु त्यस्तो भनेर भने अनि आमाले भन्नुभयो तिमी त्यस्तो भन् De fleste af de børn, der slipper væk, har ikke et sted at bo. Børnehjem i Nepal kæmper for at klare det stigende antal forældreløse og uønskede børn. Deres mål er at give mere end et sted at bo. De skaber et hjem med forældrenes kærlighed og vejledning til de børn, der er blevet handlet med.